I Danmark natten ravn betragtes som en udpræget ånd. Der er et hul i sin venstre, hvor staven anvendes til at uddrive det, bliver drevet ned i jorden. Han, der ser gennem hullet, vil blive natravn selv. In Denmark, the night raven is considered an exorcised spirit. There is a hole in its left wing where the stake used to exorcise it was driven into the earth. He who looks through the hole will become a night raven himself. I Danmark natten ravn betragtes som en udpræget ånd. Der er et hul i sin venstre, hvor staven anvendes til at uddrive det, bliver drevet ned i jorden. Han, der ser gennem hullet, vil blive natravn selv.